Carlsen Kids. Bøger til små læseheste. Det er altså lidt synd for Louis, fordi han har faktisk slået sit hoved rigtig meget i går. Heldigvis så er det ikke så slemt, som det ser ud. Men vi var lige en tur på skadestuen, og så fik du lige en forbinding på, og nu går det lidt bedre. Og Lotte, hun kommer faktisk også en tur på skadestuen i den her bog. Lad os se, hvad der sker. Er du okay, Louis? Godt. Her kommer lotte på skadestuen af Gunilla Volle. Her er lotte. Hende i lotte's børnehave er der et klatretræ. Det bedste lotte ved er at klatre helt op i toppen af træet og sidde der og synge så højt, at det kan høres over hele legepladsen. Nille er også glad for at klatre. Hun klatrer op til lotte, og lotte spidder henrygt med benene. Men hov, hun spjætter så meget, at hun taber balancen og falder ned. Stakkels Lotte. I det bløde græs ligger der to sten, og Lotte slår sit hoved på den ene af dem. Det gør ondt, og det bløder. Lotte er så forskrækket, at hun begynder at græde. Og når Lotte græder, så græder Nille også. Ole kommer løbende. Han ser straks, at Lotte må til lægen, Ole bærer Lotte ind i børnehaven, mens Nille fortæller ham, hvad der er sket. Mens Ole ringer efter en taxa, står alle de andre børn omkring Lotte og kigger på hendes hoved. De er alle sammen meget forskrækkede og synes, det er synd for Lotte. Lotte tænker på, at nu skal hun på hospitalet, men hun er ikke særlig bange. Hun synes næsten, at det er spændende. Så kører de hen til hospitalet og går op til skadestuen. Der sidder mange andre mennesker og venter på lægen. Lotte læser i et blad, mens de venter. Så glemmer hun at tænke på, hvad lægen må vil gøre ved hende. Så kommer der en sygeplejerske og henter Lotte og Ole. Lotte bliver lagt på en mærkelig seng, og sygeplejersken vasker hendes sår. Au, det gør ondt. Endelig kommer lægen. Han trykker rundt omkring på Lotte for at være sikker på, at hun ikke er kommet til skade andre steder end i hovedet. Han forklarer Lotte, at hullet i hovedet skal sy sammen, men først vil han give hende et lille stik, så hun ikke mærker noget. Uh, det gør vist ondt at få et stik, men kun lige i begyndelsen. Bagefter mærker Lotte slet ingenting, selvom hun prøver på det. Lægen lægger en hel masse små ting på sit bord. Mens han gør det, spørger han Ole, om Lotte er blevet vaccineret mod stivkrampe. Jo, det er Lotte. Det er godt, siger lægen og smiler til Lotte. Lægen syr Lotte så sammen og laver små fine knuder på tråden. Og tænk, Lotte mærker det slet ikke. Det var nu godt, at hun først fik det lille stik, ellers havde det sikkert gået ondt at blive syet. Så er lægen færdig med at sy. Lotte kigger i et spejl og kan se, at han har lavet tre fine små sting. Så kommer han lidt salve på, og til sidst et stort plaster. Ja, det var som det hele. Farvel, siger lægen til Lotte, kom igen om otte dage, så skal jeg tage stingene ud. Lotte har travlt med at komme tilbage til børnehaven. Nu har hun jo en masse at fortælle de andre. Ole bliver ved at sige, at hun ikke må løbe for stærkt, for så kan hun falde og slå sig igen. Børnene kigger på Lottes plaster. Uha, det må da have gjort rigtig ondt! Og Lotte fortæller om alt det, lægen har gjort ved hende. Og da mor og far kommer for at hente hende hjem, fortæller hun det hele om igen. Lillebror vil gerne se, hvad der er inde under plasteret. En uge efter skal stingene tages ud. Denne gang er det Lottes mor, som går med hende op til lægen. Han klipper stenene op med en lille saks og piller trådene ud med en pincet. Lotte mærker heller ikke noget denne gang. Se, den skorpe, der sad på såret, er gået af, da lægen tog trådene ud. Der er ikke andet at se end et lille rødt ar. Det var godt, for så behøver lotte ikke mere at have plaster på. Sådan kan det gå, når man falder ned fra et træ og slår sig på en sten. Nu har Ole taget stenene væk, men lotte passer alligevel bedre på. Det er jo ikke det rene sjov, sådan at falde ned og slå sig slemt. Det var godt, at det hele blev godt igen med lotte. Og det er også godt, at man har en skadestue. Jamen, jeg synes ikke, jeg har ondt nogen steder. Måske kunne jeg godt trænge til en lille plaster. Måske har jeg lidt ondt i hovedet alligevel. Skal jeg hjælpe dig? Hvor skal det sidde henne, synes du? Hvis kan du lige så snimme der. Den er rigtig svær, Louis. Jeg er ikke vant til at tage sådan nogle store plaster på. Nu kommer den. Kom on. Yes, yes, yes. Jeg vil lige sidde heroppe? Eller måske bedre på næsen? Den sidder perfekt. Vi ses.